Hej Fisk! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du kontakte mig, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til fisk, sol, måne og ascendant. Og jeg vil jo altid anbefale dig at se din ascendant- og månevideo, fordi i nogle måneder der vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme i gang, fordi øh, der er mange budskaber til dig i den her måned. Det første, jeg, jeg kan se, det er, at øh, der ligesom har været, der har været mange tanker øh, øh, omkring et, øh, et særligt tema. Æ, I dit liv. Og det har ligesom æ, nærmest fået dig til at, ø, at, at drukne lidt i, ø, i, i følelserne. Æm, tankerne har kørt rundt i ring, og det har ligesom virket enormt uoverskueligt at komme ud af den her ø, tankestorm. Æm, men det har også. Det har været nødvendigt at få spekuleret over tingene, fordi, øh, fordi særligt omkring dit øh, kærlighedsliv, der, der ser jeg altså en konfrontation eller en, en, øh, en samtale, som simpelthen har, har, har modnet et forhold. Og det her forhold, det kan være til et barn, det kan være til en. Øh, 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 hvad hedder det, en, en ven, øh, eller det kan være til en, øh, en kærlighedsrelation. Øh, men, øh, men, der har i hvert fald været rigtig mange øh, tanker, og de her tanker, de er altså blevet til handling, de er blevet overført til en verbal øh, konfrontation, øh, hvor der er blevet øh, taget nogle lidt mere, en lidt mere alvorlig snak, vil jeg sige. Uh, og jeg ser ikke nogen konflikt uh, tværtimod så ser jeg at uh, begge parter er enige om uh, hvor målet er men vi er nødt til at snakke om det har vi er nødt til at tale om hvordan, uh, hvordan vi har det så samarbejde er uh, er virkelig op på uh, uh, på temaet her for april måned og det her med udvikling måske det er dig der går fra at have det her lidt uh, barnlige den her barnlige indstilling til, til en til en situation øh, og øh, og ligesom er vokset øh, øh, vokset med, med, med opgaven, fordi for jeg ser virkelig det her med <coughs> udvikling, og den her udvikling den sker altså i løbet af måneden øh, i forbindelse med den her, øh, den her snak der, der kommer, kommer op det er meget konkret, men det er altså det der jeg får ind øh, Øh, samarbejde, øh, samtaler og øh, hvad hedder det, teamwork er virkelig noget, der kommer til at være i førersædet for april måned. Du bliver øh, du bliver meget bedre til at få sagt både til og fra, men også sagt, øh, øh, sagt hvad det er, at øh, at du vil altså præcisere over for mennesker hvad er det egentlig, du gerne vil opnå. Øhm, hvor der før har været lidt tvivl, altså hvor, hvor du måske ikke har været så skarp, i forhold til øh, den måde, du har formuleret dig på, det ser jeg altså, du bliver i april måned. Der er, øh, der er også noget omkring dine forsvarsmekanismer, altså du bliver bedre til at... Øh, du bliver også bedre til ligesom at... at at få øh, få sagt fra i tide, øh, inden du kommer over i, øh, øh, i den der hvor, øh, øh, jamen i de her forsvarsmekanismer, hvor, hvor, øh, øh, hvor det bliver for for touchy og hvor man ikke rigtig kan øh, bevæge sig nogen steder hen, øh, så bliver du altså så bliver du altså bedre til her i april måned at få sagt til og fra i tide. Øh, og der tegner sig ligesom en mønster, altså der er nogle, der, der er nogle, nogle gamle mønstre, som, som bliver opløst, eller som du endelig kommer ud over øh, her i april måned. Øh, gamle måder at gøre ting på, som, som, som du længe har arbejdet på og øh, at komme væk fra. Og det ser jeg altså en, en væsentlig forbedring. Øhm, for, for at du ligesom har noget konkret at forholde dig til i forhold til mønstre, så kan det være, at øh, du holder op med at ryge. Og, øh, og så er du. Øh, de sidste par måneder har du ikke bestilt andet end at tænke på, på cigaretter. Men i april måned, der ser jeg altså, at du ikke tænker på de her cigaretter. Altså så, så er den nye livsstil implementeret. Øhm, det, det var bare for at, at sætte et eksempel på, så det bliver lidt mere håndgribeligt. Det bliver altså også en måned, hvor du bliver. Altså, det trods trods, hvor du er meget øh, social, for det ser jeg. Øh, så ser jeg altså også, at du er meget reflekterende, når du er alene. Øh, så er det så er det lidt, øh, lidt dybe tanker, og du er, og du er meget over i dine egne. Øh, følelser, øhm, og du tænker rigtig meget over, hvad er det, altså, hvad er det for, øh, hvad er det, der sker inde i mig? Hvad er det for en retning, jeg gerne vil gå? Og, øh, og hvordan kommer jeg derhen? Altså, øh, jeg ser ikke, at der bliver taget nogle beslutninger, som sådan, i forhold til retningsskifte, her i april måned, men der bliver i hvert fald overvejet en masse ting, i april måned der bliver overvejet en masse ting i forhold til, øh, til dit eget følelsesliv øhm, og, og hvordan, øh, hvordan du ligesom får frigjort dig fra nogle, nogle gamle øh, sår øh, nogle gamle ar du har på sjælen øh, så, det ikke, øh, så det ikke fylder så meget mere og jeg forestiller mig at for nogen der handler det simpelthen om at det øh, at der er noget terapi i gang, altså øh, noget psykolog, noget, noget arbejde, som allerede er plukket hul på eller taget hul på. Så får jeg også ind, at det er ligesom om, at du har lidt to sorte tanker i perioder. Altså at dit humør virkelig flyver fra den ene yderlighed til den anden. Øh, netop fordi, at du er så meget i dig selv, altså dine egne følelser. Øhm, og det ser jeg altså, det, det ser jeg altså godt kan fortsætte hen i i maj måned også. Øhm, så hvad hedder det? Vær, vær lidt opmærksom på, hvad det er for nogle bølger du udsender, fordi fordi jeg får virkelig sådan at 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 hvad hedder det? Fordi du er så meget i dine egne følelser. Øh, så kan humøret altså i den grad godt svinge lidt øh, fra, den, fra den ene ende af skalaen til den anden. Øhm, så tag lige, øh, tag lige lidt, øh, lidt, lidt lettere på, øh, på, på livet og på tilværelsen her i april måned, hvis, hvis det er muligt for dig, øh, kære fisk. Øhm, så, altså, og det her med at, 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 at se tingene i, øh, det er sådan, at, at i dag. I dag der, der ser du enormt lyst og positivt og og, og konfliktløsende på tilværelsen. Og i morgen der vågner du op og tænker åh oh, for satan altså hvordan hvordan skal jeg komme igennem dagen. Og jeg ser virkelig altså og det behøver ikke at være så gralt, men jeg ser virkelig det her humørskifte. Men der er altså der er altså en proces i gang. Uh, der er en proces i forhold til, at, uh, at du har været vant til at se verden med en med slags briller. Og nu har du skulle fået et par briller, eller du har fået pudset, <laughs> fået pudset brillerne, så lige pludselig ser du tingene fra en helt anden vinkel. Uh, og måske endda, du har fået briller uh, her i april måned, eller får briller, uh, men det vil selvfølgelig ikke det vil selvfølgelig ikke gælde alle. Jeg, jeg har virkelig den her følelse af verdensanskuelsen, altså den her måde du ser verden på, øh, og, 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 og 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 tingene ændrer sig, altså øh, og og for en for en kort periode, øh, tingene ændrer sig. Og, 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 jeg, og jeg ser altså at at du ryger lidt ned i de her i de her huller og det skulle du altså lige være det skulle du altså lige være opmærksom på. Øhm, jeg fornemmer også at du har et godt netværk, du kan du kan trække øh, træk på, men, øh, øh, men du men det var fandme ikke lyst til at bruge det. Øh, altså jeg får sådan en du har, der er altså lige lidt modstand. Øhm, og det handler altså det handler om de der følelser der er inde i dig du, øh, øh, det, det, det er også en, en, en del af hele den her frigivelsesproces i forhold til de her gamle mønstre som du ved at, at frigive øh, som, som er med til at du er i det her skifte. Jeg, jeg håber det giver mening for dig øh, Fem år nederen og få at vide det, jeg er ked af men det, det, er altså, det, det er altså det jeg får ind. Øhm, men, men det gode er at, at eng, i forhold til de, de englekort, jeg har trukket til dig så har du altså fået kortet mirakler sker Amen, altså. og, og det kan vi jo godt lide at få ved øhm, og det her med at sørge for lige at holde øje med stjernehimlen her i april måned øh, for lur mig om ikke der er et stjerneskud til dig som, kan, øh, som du kan, kan sende et lille ønske afsted på Øhm, så har du fået kortet vis tillid så det er enormt vigtigt at du forsøger uanset hvor meget det strider imod inde i dig at vise tillid til din nærmeste øhm, og vise tillid til dig selv men, men tillid i det hele taget er virkelig temaet fra universet af så har du fået kortet lægge solen gå ned over din vrede så så hvad hedder det apropos det her stemningsleje skifte? Øhm, lad det ikke tage kontrollen over dig. Altså øhm, skub det til side eller eller, eller sig, i dag er jeg i dag er jeg i, i frustrationen eller i kedetheden eller vreden eller hvad der måtte være og øhm, og så dyrker jeg den 100% og så går jeg ud og øh, og vræler, eller råber eller Whatever der, der skal til, for at få det ud af systemet. Og i morgen tager jeg ja den på. Øhm, så du kan få det ud af dit system. Og så har du fået kortet, fokusere og se mulighederne. Så igen det her med, hvad er det du gerne vil opnå? Øh, find et fokus, og så gå efter, gå efter målet. Eventuelt sæt nogle delmål, så du kan, kan komme, i, komme i land. Fordi, øh, fordi du... Hey, hvor du gør et godt arbejde, altså. Og, øh, øh, og, du, og du er så villig til at, øh, øh, at få, øh, få, få balance i dit liv, altså. Og særligt det følelsesmæssige, det fylder altså i den grad her i april måned, men sikkert en fantastisk udvikling, altså. Øh, og du vil jo gerne. Du vil jo gerne. Så, så stol, have tillid til dig selv og til andre mennesker, så skal det alt sammen nok gå. Jeg vil lige trække et sidste kort til dig. En, et kort, du kan styrke dig på her i april måned. Man skal se, hvilken krystal du har fået. Og du har fået en soldalit, vær social og en del af gruppen, apropos teamwork. Skab sunde og støttende nye venskaber og forbindelser, ved at involvere dig med en gruppe ligesindede mennesker. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære fisk. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk måned. Tak fordi du fulgte med. Klik eventuelt øh, føl, øh, følg mig øh, knappen inde på, øh, på YouTube, og, øh, og ellers så ses vi i maj til endnu en læsning. Hav det godt. Hej!